de kan noget mere. I dag forventer han, og derfor kan vi også tillade os at forvente et hold, der vil stå kompakt, overlade initiativ til OB, sats på de her omstillinger. Så det her med, at det kun er kickerne også, det er faktisk ikke et tilfælde. Det er lige så meget et hold, der forsøger at spille fodbold. Men bliver de stresset, så kommer de lange bolde til. Kæmpe fejl her. En kæmpe chance til Motherwell. Jeg tror, det er Rui Gíslason her. Og det slår den hjem. Jeg ved ikke, om han kan blive hjem til. Der bliver det altså Murphy. Ja, det er helt lukket. Kaká, der ikke har været på banen endnu i dette års udgave af Superligaen her. Holland kommer ellers godt til værs. Relativt umarkeret. Vi ved, at han bliver altid stående i de her standardsituationer, fordi han har en evne til at suge den til sig boldene tæt på. Kaká, der er tæt på at opsnappe her. En rodet start med masser af boldtab. Også en intens start. God aflevering. Murphy. Og det er i sidste sekund, da Holland han kommer ned. Det er Humphrey her, der skærer ind i banen, og man kan sige, at der har altså fundet nogle rum allerede. Og det er 1-0 til OB. Jeg tror, den kommer til at sejle direkte ind. Den her bold, den har allervigtigst retning ind mod mål, og først så er det Hans Henrik Andreasen, så er det Anders Møller Christensen, der går ind for at vil ramme den på vejen. Jeg tror ikke, der er en eneste, der får noget på den. Hans Henrik Andreasen gør ikke, Anders Møller gør ikke, det er Chris Sørensen. Helt inde i det lille felt i centrum. Esben Roed får ikke ramt på den. Gíslason over for Sutton. God træk af Gíslason. Her skal der afsluttes. Det bliver der. Det går spark. Og det er rigtig tæt på af Gíslason. Meget tæt på. Randolph strækker sig helt. Jeg ved ikke, om han har nået den, men den der, den er god. Det er bare balancen. Sætter faktisk 3 skotter i faktisk bare en enkelt dribling, og den der. Johansson, sin første gode aflevering. Godt træk af Utaka, så skal vi have 2-0-målet. Utaka! Og 2-0 til OB! Og jubel! Han står her alene med Utaka, vi kan se her. Egentlig foran, men han trækker sig i taklingen her. Godt træk. Ja, det er et godt træk. Skærer ind foran Cragen her, så bevarer han roen her. Kunne også have trukket et straffespark. Utaka, det gør han ikke, han bliver på benet, men den her, den er selvfølgelig vigtig. Cragen trækker sig for at ikke få det røde kort. Og der, rundt om keeperen, og så sparker han den op. Esben Roed trækker advarsel nummer 2 på Jennings. Hvis jeg ikke tæller helt galt, og det betyder, at pappet nu bliver rødt. Og nu må det ikke glippe det her 2-0 resultat for OB. Blackman. Godt gået ned af Anders Møller. Og så får de så et sidste frispark, Motherwell. Og Hans Henrik Andreasen får sig en advarsel. Ja, jeg synes, det starter helt den lange bold op, hvor Chris Sørensen sammen med 2 forsvarskollegaer er 3 mod 1. Det ender så med, at den eneste Motherwell-spiller, der er på OB's banehalvdel, får fat i bolden her, Blackman, og så trækker han et frispark. Helt lidt, et godt spark! Nej. Sidste sekunds reducering af Motherwell. Her er det, hvordan det bliver forvaltet. Skal han stå helt derovre, Peter? Ja, det skal han jo som udgangspunkt. Og nu er det slut. Det her, det er jo selvfølgelig fuldstændig vanvittigt, og drønhamrende ærgerligt. Chris Sørensen, ja, I havde jo egentlig meget godt styr på det med en 2-0, og så får de lov til at score til sidst. Det må være derfor, du står med lidt bittert smil. Ja, det er klart, at vi er selvfølgelig meget skuffet, men jeg synes også, vi skal kigge ind og sige, at vi magter ikke at behandle bolden godt nok. Vi smider den alt for let væk, og det kan ikke passe, et skotsk hold skal komme her og styre anden halvleg i hvert fald. Der ligger de godt tryk på. At vi ikke får mere ud af det, jamen, det er ubegribeligt ringe. Johan Absalonsen, 2-1. Det var vel lige mere snævert, end I havde håbet på? Ja, det var okay. Det flasker sig faktisk perfekt, selvom vi spiller en middeldårlig kamp, må vi sige. Så får vi foran 2-0, og den skal vi bare holde, fordi der er det perfekte resultat. 2-1, det er farligt. Rui Gíslason, du er lige kommet fra omklædningsrummet, hvor jeg har haft lidt tid til at sunde jer. Hvordan er humøret efter denne her? For I vandt jo trods alt. Ja, vi vandt, men det der mål, de scorede der til sidst, det var ikke så godt. Og humøret er sådan i same style. Altså, hænger lidt med råden, men altså, som du siger, vi vandt 2-1, og der er kamp tilbage, og jeg synes ikke, vi spillede så god kamp i dag, men jeg tror på, at vi kan tage det op og vinde mod dem i Skotland også.